skoven. Skal vi ikke gå der? Ej jo, det er vildt lang tid siden, vi har været herinde. Vi legede altid, da vi var små. Kom, så gør vi det. Hey Pia, kender den der skrøne med ham, den sindssyge dreng, som der bor inde i skoven? Nej, har du hørt om det? Det er sikkert Ikke noget rigtigt. store. Det er noget historie, som alle bare tænker. Ja. Hold kæft, det er groet til, mand. Ej, helt ærligt, mand. Shit, hvor er det vildt, det der. Ja, skal vi ikke hellere gå en tur i skoven? Ja. Ej, hører I også det? Ja. Bare videre, kom. Fuck, jeg fryser! Hvorfor skal vi også ind igennem skoven? Ja, vi kan komme ind her. Jamen, det er godt, Rasmus. Nej, helvede, så flyt dig dog! Vente, der er lige nogen, der ringer. Så skal jeg gå lige ud. Vi ses. Jeg sidder bag din sofa. Hvem er du? Jeg er din far. Hvad laver du? Hvad laver du, lille pige? Jeg er ude og gå tur. Det ved min far også godt. Nå, gør jeg det? Hvor ved du det fra? Jeg har sagt det til min far. Du er ikke min far. Okay. Hvad laver du? Jeg står lige og tisser. Ej, helt ærligt, Rasmus, så er vi sammen. Au, hvad skulle det der til for din knold? Det var da bare for sjov, for. Men det er dansk! Dansk! Er det en natterskniv? Nej, det er det ikke. Okay. Badam, dadam, dadam. Bad. Badam, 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 badam. Badam. Hey, Nana. Hvorfor fanden er der sprøjtet med blod over det hele, mand? Jo. Hvorfor griner du? Det lugter som ketchup. Det er ikke ketchup. Det smager som ketchup. Lort. Klar. Det var mig, Joachim. Så, klar. Nej. Hallo, klar. Det var en spøj, ikke Rasmus? Jo, det er bare spøj. Tag det roligt. Stop. Altså, Rasmus og jeg har kørt bare en spøj på dig, Nana. Jamen, hvor er Nana? Hvor er Nana egentlig? Sidst vi så Shit, en, var det du. jo ved træstolen for fanden. Fandme en god historie. Ja. Hey, hvor er Joachim hen? Ja, jeg tror, han vender derude. Okay. Jeg skal bare ud og tage den dog. Jeg er din far.
første gren. Jeg skulle nødt til at slå dig igen. Må jeg godt lige sige noget? Hvad synes du om den her scene, Scream? Kan du lide den her scene? Ja, det tror jeg, du kan. Mette er ved at være godt rød i panden. Skal vi ikke prøve med noget andet i stedet for en kæp? Nej, det er en god scene. Jeg elsker den her scene. Ja.